det er min storebror, der er blevet gift i dag sammen med Christina, og jeg er rigtig glad for, at de har fundet hinanden, fordi de er rigtig fantastiske mennesker. Jeg ønsker den bedste, og jeg elsker ham rigtig højt. Jeg elsker også Christina. Så jeg håber, vi får en god aften alle sammen.